God lørdag aften. Klokken er 10:09, det vil være 9. Jeg er gået i gang med den der Borderland. Det var ikke en, jeg planlagt at se. Men det var efter den der kastanjemand, Netflix foreslog. En sæson, og det handler, det er en japansk. De snakker japansk. Det er tre japanske teenage-dreng. Den ene er smidt ud hjemmefra, den anden er blevet fyret for jobbet. Han kyssede en chefens kone, chefens kæreste, den anden der. Jeg ved ikke, hvad han gjorde. Men der står der, Arisu, hans venner, løber ind på en offentlig toilet for at skjule sig for politiet. Men da de går ud igen, er Tokus gader pludselig tomme. Det handler om, det skulle handle om sådan noget, mærke noget. Det går i gang med, den er lige startet. Jeg kunne lige se, der er 5 minutter eller sådan noget. Jeg har lige ligget og blånet og kigget nyheder og sådan noget. Men det kunne jeg gøre. Jeg kunne se Netflix indtil næste forår. Kunne jeg ligge til foråret om 4 måneder. Kunne jeg ligge og kloge Netflix. Drik saftevand og cola og sådan noget. Og gå nogle ture selvfølgelig. Jeg kan ikke spille computer så meget mere, fordi den er så slow. Jeg har fået nogle nye spil, måske nogle af dem vil køre. Men nogle af de der serier på Netflix, de er så rigtig lange, og 5, 6, 7 sæsoner, det tager altså rigtig mange uger at se. Det kræver, at man ser dem 5-6 mange timer hver dag. Altså selvom man ser sådan en hel sæson på 2 dage, og der er 6 sæsoner, jamen så tager det jo 12 dage jo. Men jeg har fortsat med det her. Det er også meget rart at se noget, man ikke sådan lige har regnet med at se. Jeg er jo en ældre mand på 55. Jeg er født i 1966, så jeg er jo for en anden generation nu end i de der unge mænd. Jeg er nærmest 2 generationer jo. Sådan nogle unge mænd der på omkring 20 år. Jeg er jo ikke bare dobbelt gen. Jeg ved ikke, hvor mange generationer er, om det er 30 år eller sådan noget. Men jeg er ved at være 3 gange 18 år gammel eller sådan noget. Så jeg er ved at være sådan bedstefars generation, ja. Men det er jo den virkelighed, vi har nu jo. Med gaming, computerspil og sociale medier og YouTube og meget af livet, det foregår jo online. Online i medier, sådan noget. Folk, de laver alene og sådan noget, men alligevel er vi connected via alle mulige sociale medier og mobiltelefoner og chatter med hinanden og sådan noget. Jeg er ikke særlig god til at bruge en mobil, fordi jeg ikke har haft en mobil. Det meste af livet har jeg ikke haft en mobil. Det er kun 4-5 år siden, jeg fik min første smartphone her. Det er jeg ikke engang ikke særlig god til at bruge den og sådan noget. Men de kan en masse der med sådan et, man kan voice video chat sammen i grupper og alt muligt. Jeg har ikke prøvet sådan nogle ting, fordi jeg kender ikke en masse mennesker sidde. Nej, de har det der Zoom og alt muligt, man kan sidde og holde videokonferencer, chat og alt muligt. Og gruppekald og sådan noget. Hvis man har en gruppe venner på en liste, så kan man sidde og snakke med dem samtidig på en gang. Jeg har ikke prøvet sådan nogle ting der. Det er jo også nogle ting, de har gjort der nu, at de snakkede sammen. Og så de mødtes for en stor kendt metrostation i Tokyo, det hedder Shiburu. Og nu går den i gang. Så det vil jeg lægge og se på den her. Det kunne godt være, at den er god.